Ydervæggen er jo konstrueret af denne her KH-betonbloksten. Den udmærker sig ved at være næsten en stor kuldebro. Og selve ydervægsopbygningen består altså af den udvendige betonsten, og på indersiden er der så 20 mm naturkorkplader og til sidst et lag pus, hvor tapeten sidder på. Korkpladerne kan man se her på den indvendige side, det er de brune aftegninger, der er på væggen. Korkpladerne isolerer altså, men i mellemrummene mellem pladerne kan man se, at kulden trænger ind eller varmen siver ud, om man vil. Når vi restaurerer huset, så vil vi fjerne korkpladerne på den indvendige side og erstatte dem med et materiale, som hedder aerogel. Det er sådan en blød dug. Det kan minde lidt om sådan noget pladevat, man bruger til nisselandskaber. Det gode ved det er, at det er 20 mm tykt, altså samme tykkelse, som den eksisterende korkplade har. Og på den måde så undgår vi at ødelægge de der meget fine detaljer, der er omkring vinduerne med de røde teglfliser og også nede ved gulvene ved fodpanelerne. Og aerogelen består af 97% luft, det vil sige, at den har en ekstrem høj isoleringsevne. Og det er derfor, vi anvender den der. Den isolerer godt, og den ødelægger ikke husets fredningsværdier.